ned på Marselisborg Havn, hvor vi skal mødes med Kurt og se lidt på hans båd. Hej Kurt. Hej. Hvad så? Hej hej. Hej. Velkommen. Tak skal du have. Hvad så? Det er båden? Det er det, ja. Vi skal jo bygge en sneplov jo. Det lyder rigtig spændende. Jeg har sejlet i de sidste 10 år, har jeg sejlet motorbåd og har prøvet mange forskellige både og kender de forskellige skrogformer, hvilken betydning de har i den måde, de sejler på i vandet. Så vi vil jo gerne lære lidt om, hvordan sådan noget det bryder igennem vandet og sådan noget, hvorfor det har den form og sådan noget, som det har. Jamen det kan jeg også godt, fordi sådan en båd her, den fungerer faktisk som en sneplov, når den ikke sejler ret stærkt. Okay. Den har det, at den er ret spids. Man bygger den sådan som en ret spids V-form. Ja. Fordi når den sejler langsomt, så skal den jo have vandet væk. Og ellers så skrogform på både, de er normalt bygget sådan, at de rører mindst muligt med vandet og flytter mindst muligt vand, fordi så går de hurtigt igennem. Ja, okay. Men den her, sådan en motorbåd, inden den kommer op og plane, det vil sige helt op i topfart, så skubber den egentlig en masse vand igennem foran sig. Og det gør den her skrogform. Så I kan se, at den er meget spids foran her, og så går den sådan langsomt ud af, så den sådan skubber vandet ud af. Og det kan man også se på de hækbølger, der kommer, ikke, når man ser sådan en båd, så kommer der jo de der hækbølger bagefter. Og det er simpelthen det vand, den skubber væk. Så sådan en båd her, den virker altså på samme måde, som vores sneplov gerne skal komme til at virke. Den skubber vandet ud til siderne, så den baner plads til sig selv. Jamen, du skal være opmærksom på en plov, der kan flytte noget sne. Så det vil sige, at den skal have en skrogform, der gør, at den flytter sneen ud til siden, og samtidig bider sig fast neden under sneen, så den bliver siddende, når man kører igennem sneen. Og der kan de godt lære noget af en båd. Jamen, nu sejler vi jo med de her cirka 10 km i timen, og båden ligger stadigvæk nede i vandet. Så nu flytter den rigtig meget vand, og I kan prøve at se på de store hækbølger, den danner. Og det vil jo svare til, det var jeres sne, der blev flyttet der. Det man så har i sådan en båd her, der har man det, der hedder trim på båden, så jeg kan justere skruens vinkel i vandet. Og det gør, at jeg kan justere bådens stævnens vinkel ude foran. Det vil svare til, at I kan bestemme jeres plov, hvor højt og lavt den skal sidde. Okay. Så nu kan jeg faktisk justere stævnen længere ned. Og det vil betyde, at så laver den endnu mere hækbølge. Ja. Det er en total luksusbåd, det her. Ingen tvivl om det. Men desværre, Flemming, så er vi her jo for at lære om den her sneplov. Selvom vi nok er blevet mere vild med båden, end vores sneplov derhjemme. Kan vi bygge en båd i stedet for? Kan vi bygge den her båd i stedet for? Nej, lad os holde os til sneploven. Ja.